Sådan der. Du kan se, hvad du filmer, men lige pludselig så bliver skærmen sort. For at spare batteri, okay? Okay. Godt. Check, Robert. Hans, du vender dig den her vej rundt. Hele vejen rundt. Og løfter højre fod. Yes. Tæerne helt ud til kanten. Sæt det i midten. Yes. Sådan der. Højre arm. Rundt om og film dig selv. Sådan der. Vi er 2 på, Robert. Godt, Hans. Nu skal du høre her. Jeg giver dig nogle instruktioner på vejen op. Ja. Du tager nogle dybe vejrtrækninger, nyder udsigten og lytter til mig. Ja. Når vi kommer op i toppen, det er der hele vejen rundt og holde kameraet her med begge hænder. Ja. Så tæller jeg ned. 3, 2, 1. Skal du bare læne dig ud over. Okay. Du skal ikke hoppe, du skal ikke springe. Bare lad dig falde. Ja. Så falder du hele vejen ned i bunden. Ja. Og når elastikken den er blevet strukket ud, så trækker den dig op igen. Ja. Jeg har prøvet det før i konkoncert. Ja, okay. Skide godt, så kender du det godt. Ja. Men når du flyver op igen, så må du godt tage begge dine hænder og lægge dem op foran panden. Så hvis du kommer tæt på elastikken på vejen op, så rammer den dine hænder, i stedet for at ramme dit hoved. Okay, så beskytter jeg min hoved. Lige præcis. Okay. På vejen op igen, ikke? Ja. Skide godt. Det er det hele. Ja. Jeg har fat i dig, Hans. Du må godt tage armen ud på den anden side. Ja. Yes. Tag fat i kameraet med begge hænder. Ja. Jeg har dig. Ja. Smil til kameraet. Ja. 3, 2, 1. Værsgo. Oh God. Ja. Den røde? Den her? Nå, sådan? Ja, det Ja. Okay, hvor det er fedt. Wow. Sukkerunge. Kom du bare over til mig igen, Hans. Yes. Sådan der. Træd op. Yeah. Perfekt. Hvordan var det? Det er fedt. Det er fedt. Det er godt. Så anden gang her, så tænker vi springer baglæns. Så du springer den der vej. Ja. Er det en aftale? Jo. Godt. Tjek, sådan der, du bliver bare stående her. Ja. Ja, det bliver rigtigt. Godt. Det var fint nok, og kameraet, det ruller stadig. Ja. Godt. Jamen, når vi springer baglæns, så fungerer det på den måde, at når vi kommer op i toppen, så træder du en lille smule tilbage, sådan så hælene er lige ud over kanten. Ja. Så tager jeg fat i dig. Du strækker dig tilbage, og holder i kanterne her. Ja. Og du læner dig helt tilbage. Så holder jeg fat i dig, og du giver slip. Og står bare sådan her. Så lader jeg lidt med dig ned, og så om jeg taber dig et par gange. Og så lige pludselig, så smider jeg dig ud. Okay? Okay. Skruer. Igen. Helt ned i bunden, og du går vej opad igen. Hænderne op til panden. Ja, og det kommer ikke helt ned. Så det går. Du må godt træde tilbage, så hælene lige ud over kanten.
Begge arme helt ud til siden. Helt andet sådan. Sådan der. Ja. Er du klar til det? Ja. Ya mati kusuk gitu Allah. Wow. Hvad? Men det røde ræb igen og hive dig selv op i en maveføj. Øj, den store for den måde. Ligesom bladet der falder og trækkes med vind. Kom du også tæt på vandet? Ja. 1 meter cirka. Jeg har lyst til at røbe den ellers. Efter kysset på kinden bliver jeg skubbet til siden. Hver gang jeg føler mig inde, leder efter hinanden. Men jeg finder kun lige den, de som jeg ikke kan klare. Det skal du fede. Det kan noget. Ja. Du knuser mit hjerte, hvorfor kan du ikke se det? Hvis jeg strækker min sjæl, Yes. tråd på igen. Og min krop kan ikke holde til alle de smerter for det. Kom du bare med mig herovre, så tager jeg ud til dig. Yes. Lad mig væk, selvom du skubbede mig væk, så kom jeg igen. Først så tager jeg kameraet. Ja.